inde i iglohallen, der kan man klatre op under taget, i stedet for at det ikke bliver brugt til noget. Vi har en 30 meter høj silo, som i stedet for er blevet til Danmarks højeste klatrevæg. Og det her med at lave et stykke performativ arkitektur, som det hedder, hvor så meget som muligt er blevet præget til at understøtte hele gadeidrætten, det er det, der er helt vigtigt. My favourite line in the park would probably be in the street section, and it's just like a pull back at this quarter into the bank. You can just roast it and just go so high. So, I don't know, that's probably my favourite bit, but apart from that, I just love riding it and just cruising around it. You don't even need to do any tricks, you can just pump around it and it just feels amazing. So. There's like this one hip that you air out of the bank wall into the bigger bank wall. Like you just do big air, and that's pretty cool. That's really fun to do. Det, der skiller sig ud i den her park, det er jo, at vi har den der kæmpe dome og de der kæmpe, 10 meter lange flader, vi kan køre op ad en bygning. Det har man ikke set i en skatepark før, hvor der er en stor bygning, der bliver en del af skater af. It feels great to be here to inspire the kids. Like, it's pretty crazy, like signing autographs and all that. But it's just rad. I still feel like I'm a kid as well, so it's good to ride with all those guys and just have a good time here. Der er en stor gruppe af de unge, som er blevet sindssygt meget bedre på de sidste 3 uger. Og det er kun lokalt, men også regionalt og nationalt. De kommer fra hele Jylland hernede. Der er det en kæmpe opgradering i forhold til mulighederne for at træne og blive bedre. Så jeg er helt sikker på, at vi nok skal få nogle kæmpe store talenter at se inden for en årrække, som kommer her fra byen af.